Hej, store ven. Jeg ved godt, at du godt ved, at jeg er her. Så undskyld, at jeg sidder på dig. Jeg tillod mig det, fordi jeg kunne se, at jeg ikke var den eneste. Men jeg vejer mere end de andre arter, ved godt. De nederste grene er min invitation. Jeg bevæger mig op og ud af mig selv. Heroppe står jeg lige foran skabelsen af verden. Det føles tæt på og konkret. Vi ændrer begge verden med hvert åndedrag. Men jeg glemmer ikke, at jeg kun er her, fordi du er her. Har du familie i nærheden? Jeg kan se, at du er en af de ældre, men må altså indrømme, at med mine øjne ligner alle af din art ret meget hinanden. Er min tilstedeværelse nok til, at du signalerer fare til din familie og venner, eller er jeg fredelig nok? Jeg er yderst forsigtig, men må indse, at jeg også er for stor. Hallo. Kan I godt høre mig? Kan I høre skoven? Kan skoven høre jer? Faktisk så er vi to ikke så forskellige. På mange måder identificerer jeg mig mere med jer end med egetræet. Vi er begge domesticerede arter. Har jeg domesticeret jer, eller har I domesticeret mig? Alligevel sympatiserer jeg med jer. Jeg forestiller mig, at pesticider er så gode, at man aldrig vil undvære dem. Og I kan ikke undvære dem. Undskyld mit sprog, men I er jo svage. I mister jeres evner. Det er derfor, I er stille. Vil I signalere til de andre, hvis I bliver angrebet af laver? Eller har I glemt, hvordan man gør? Hvis jeg har domesticeret jer, har I ikke bedt om det her liv. Men det er måske ikke så slemt. Bestandmæssigt går det jer i hvert fald meget godt. Meget bedre end skovens arter. Larven og sommerfuglen. Et liv, der viser, at to uforenelige kroppe kan tilhøre det samme individ. Fødsel og død er metamorfose. Intet stopper og starter. Alt fortsætter og skifter form. Frem for en række isolerede begivenheder er livet på jorden en konstant
transformation. Omsvøbe sig i fødslens fortsættelse i form af en puppe og komme ud i en ny verden. Jeg drømmer også om en puppe. Måske bliver jeg faktisk en sommerfugl en dag. Hvad er forskellen på os to? Du er invasiv her, ikke der, men du er den samme. Anser du mig for hjemmehørende, hvis jeg anser dig for invasiv? Er retten til hjemmehørende som titel bare et kapløb om territorie? Når jeg ser på dig, ser jeg mig selv. Du er det levende bevis på min uforsigtige færden på jorden, hvis konsekvenser jeg ikke vil acceptere. Derfor gav jeg min bitterhed et navn, som du har fået. Men faktisk passer dit navn bedre på mig. Jeg vælger at se dig som en dygtig og standhaftig plante, frem for en aggressiv en. Jeg kender ikke Bregne så godt, men jeg ved, at jeg kender ingen som Bregne. Bregne er en af de gamle. Du må vide, at du har min respekt. Du har været på jorden 1000 gange længere, end jeg har. Så det ydmyge og yderst primitive liv har vist sig at fungere. Selvom, og jeg ved det godt, det er svært at tro. Skal vi bare køre dig igennem?